Kværnlands nye 10,3 meter skårlægger. En helt nyudviklet maskine, som vi kommer til at se på det danske marked inden for meget kort tid. Hele klipperenheden på skårlæggeren her er komplet nyudviklet. En 3,6 meter enhed på hver side, sammen med en 3,6 i front. Vi kan gøre det, vi kan flytte hele krimperpladen væk fra rotoren eller tæt på rotoren. På skårlæggeren der har vi vores Grønlands semi-swing krimper. Og semi-swing består i en stålfinger, som ligger til på bagkanten mod rotoren. Og så centrifugalkraften gør, at der faktisk er 20 kilo til, før den begynder at vige fra.